Et af den her. Yes. Ja, det må det være. Det prøver vi. Hvis det går helt galt, så er det nok den første række, det er god lov. Og så prøver vi. Sådan. Det og det er ikke skide godt for os. Så I har sikkert nogle forældre med forsikring. Yes. Så er det bare at komme vand i morgen. Den havde jeg. Den er der. Ja. Det er bare at komme vand ned i. Så er den god lån til det. Sådan. Og så røre. Men nu er det sådan, at nu har vi fået filtreret vores vand, men nu er det stadig vådt, og det er stadig surt. Det er sådan, at hvis vi tørrer det, og det stadig er surt, så kan det selvantænde. Og det er rigtig, rigtig fedt, når ting siger bange, men det er ikke så fedt, hvis man har det i lommen samtidig med, og så tænker man, der blev vand i benet. Ja. Og det er godt. Vi skal tjekke, at det her, det er neutralt, før vi tørrer det. Så vi skal bare skylle det. Yes. Så, og nu har vi jo lige vist, at vores rødkålstek, det er en glimrende pH-indikator. Ja, så hvad farve skulle det blive, hvis det stadig var surt? Rød. Rød, hører jeg måske. Yes. Nå, det var stadigvæk rødt. Så frisker vi det mere. Og det er stadigvæk rødt. Nå. Og sådan bliver det faktisk ved med at være rødt de næste 100 gange. Men vi kan godt, vi har taget skålene med, hvis I har lyst til at se det. Et vaskevand-show. Vi aflyser kemishow, så vasker vi vand resten af timen. Nej, det gider vi heller. Selvfølgelig gør vi ikke det. Vi har i bedste tv-køkkenstil og sådan noget, så har vi snydt og lavet det hjemmefra. Yes. Bum bum. Så det jeg har i den her bøtte, det er så det, der kaldes nitrovand. Og I kan formentlig godt huske, hvordan det andet vand brændte fra før, ikke? Nu prøver vi at sætte ild til det her vand, vores nitrovand. Så skal I holde godt øje med, om det brænder hurtigere end det andet. Okay? Hold godt øje. Så var det lidt hurtigere måske? Ja, en lille smule. Okay. Og det er så mega fedt med ting, der brænder rigtig hurtigt. Hvis man lukker den ind i en beholder, hvad sker der så? Så eksploderer den. Yes. Og så vi har noget rigtig dårlig chokolade her. Det er sådan en kinderæg. Hvad hedder det nu? 3 i 1, et eller andet, masse overraskelser, et eller andet. Yes. Den første overraskelse, det er, hvor irriterende det her sølvpapir, det her filet. Ja. Den anden overraskelse, det er, hvor dårligt det her chokolade det smager. Og så, den tredje overraskelse, det er, hvor irriterende... Nej, den har jeg vist ikke. Sådan. Ja. Nå, men den sande overraskelse i kinderægget, det er det her lækre lille springhylster, som man i passende lige kan fodre med en nitrovand. Ja, og for at kunne sætte ild til det her, så har vi behov for en lunde. Og vi kunne godt lave vores egen lunde, men kineserne er frygtelig gode til det. Så sådan et heksehyld her, ud med den, og så har vi en ganske glimrende lunde. Yeah. Det skal lige siges, inden vi går i gang med det her. Det her det er det, der er en sikkerhedslund. Det vil sige, at den brænder uanset hvad der sker, til den er færdig. Så hvis den sådan fiser ud blandt jer, og så når den havner over i sidemarkernes hår, så ryk lige væk. Så kommer vi med vores, vi har sådan en kunststyrelser der. Så vi skal have en affyringsrampe. Ja, det er sådan lidt prøvespringen, så det gælder om at finde et sikkert sted at springe den af. Ja, skal vi tage den her koncentrerede salpikers? Ja, det tror jeg. Så får vi den også lidt op på plateau, som jeg kan se. Så har vi det. Jeg har en lighter. Er vi klar til at se, hvad der sker? Fingrene i ørerne. Ja, mega fedt, man. Kæmpe stor eksplosion, mand. Men dem, der så får det faktisk måske lugt, at nu lugter det en lille smule af sådan røgen efter de der bordbomber nytårsaften. Og det er faktisk også sådan noget nitrovand, man bruger i de her bordbomber. Men I ved også godt alle sammen, at de her bordbomber nytårsaften, de var virkelig gode. Og virkelig små. Så vi har taget vores egen bordbombe med. Jeg tror, det var der. Den står herovre, ja. Så det er jo bare nitrovand. Ja. Og så havde vi det sådan i kemishow, sådan vi kunne godt tænke os at bruge forsøgsdyr og sådan noget, men ja, altså lille Inger, sådan en lille mus, vi havde, hun havde det ikke skide godt efter at være i sin tur i det der. Så det gik vi væk fra og brugte sådan stofdyr i stedet for. Så vi har sådan en lille kaninflot. Ja, skal vi have? Ja, vi har musefødder med også.
De har prøvet turen før. Ja, I kan måske se, at de har været igennem et par springninger, de her små mus. Så hvis der skulle være vildfarende dyr efter forsøget her, så kan vi bare lige diskret kaste dem herop til os igen. ja. De vil så gerne hjem til os. Og så er det også sådan, at inden jeg kom på kemistudiet, der er læst her til dyrlæge. Så det må jeg lige prøve at se, om jeg kan bruge mine skills derfra. Skills. Bruger jeg ikke det udtryk? Så er det skal bare presse på. Prøv det igen. Jeg dumpede også lidt min dyrlæge. Ja, så er det ikke i stedet for. Det er måske meget. Ja, nej, godt. Sådan. Og Så, ned med otterbenene. og kaninen får lov til at sidde lidt op. Ja. Ja, men her der skal jeg i hvert fald helt sikkert have fingrene i ørerne. Jeg stiller lige hurtigt vores glas på. Yes. Ja, skal vi prøve? Er I klar?